Hej og velkommen til Michaels YouTube-kanal, The Share Finder The World. Så er vi inde at se på SKYX Platform Corp. Den platformsteknologi med virksomhedsteknologier inden for det mulige installere lys armaturer. Det er en ny form for lys. I kan selv gå ind og læse den på deres hjemmeside. Jeg kan desværre ikke gå ind og kigge, for det vil de ikke have at gøre. Men jeg har fundet aktien her på SKYX Platform Corp. Kan I selv gå ind og studere den. Du kan bare gå ind og skrive SKYX Platform Corp, så kommer I automatisk ind på deres hjemmeside, så kan I gå ind og sidde og læse om. Jeg vil meget gerne sætte den op og vise jer filmen derfra, men det vil de ikke have. Så jeg er nødt til at finde den her vej her, og der har jeg været inde på CNBC hjemmeside Corp, og har fundet den. Den ligger oppe i 3,5 nu. Jeg købte den her, den var lidt længere nede. Jeg synes, det er en rigtig god aktie. Den stiger stille og roligt støt hele tiden. Og hvis man går ind her og ser under aktiviteter her, så kan I jo så se her, i 19, der var den i 1,874 og stedet til 14. Her i 22, slut 22. Ja. Og den er jo fast stigende, og den er jo ikke så forfærdeligt dyr lige pt. $3,5. Ja. Det er en stok, jeg vil anbefale jer til at gå ind og kigge på, for det kunne godt være et godt bud. Og det ser ud som, de tjener penge. Der er selvfølgelig en masse indkomstopgørelse. Ja. Det er driftindtægter, ikke? Den er jo stødt stigende. Og vi snakker hele tiden den 31.12.22. Det var lige ud sidste år, ikke? Jeg kan jo se, at det bliver bedre og bedre for hver år. Der står altså her indtjening her. Kan I se her SP500, ikke? Det er stødt stigende efter 3,5 år, ikke? En vækstrate på 14,7%, det er da meget godt. Hvad var det, jeg sagde? Der er indtjening her. Ikke nuværende kvartal. Næste år. Muligheder, hvad er der i den? Vi kan se, altså en lav, det er en 3,40, og en høj på en dag, den er 3,63, ikke? Ja, og hvis man ville købe den lidt billigere her, 3,18. Hvis man er nede i det der, så ville det være måske et meget godt sted at gå ind og købe, ikke? Ja, der er 5 år, så se, hvad den så siger her. Altså, vi er jo helt henne i 22, hvor vi er oppe i sådan en der pris der, ikke? Men hvis vi nu tager her, den første 8.22, der går vi 6,5 her, så nede i 2,07. Det er en dollar, ikke? Så ligger den meget svagt i det samme. Og det er en aktie, jeg godt kan anbefale. Ja. Jeg kan godt se noget fremtid i den. Det kunne godt være en spændende. Jeg kan desværre ikke gå ind og vise videoen, så jeg vil have, at I selv går ind og ser på deres smart, ikke? Men det er sådan, at man sætter den op i et bære heroppe, og så kan I sætte lampen direkte op i. Super smart. Ja, og så kan I sætte alle mulige lamper op i. Ja. Hvad er det, jeg vil sige? På herover så kan I så se omsætningen. Markedsværdien er 290,919 millioner, ikke?
Og på 52 uger, der har den været på 13,36, ikke? Og lav 1,35, ja. Det var da en aktie, jeg ville have, I gik ind og kiggede på, for det kunne da godt være ret spændende. Ja. Det kunne godt være godt bud, og den er ikke særlig dyr i PT, kan den ikke. Så noget ejendomsret her. Der kan man så se, at de også har Sydafrika, og hvad har de her? De har nogle gensidige fonde, har de 12 af. Andre større indhaver, der er 20, og institutioner, der er 22 af. Man kan jo se, at Vanguard er også herinde, ikke? Der har også købt noget herinde. Og BlackRock er her, ikke? Der er jo nogle ret tunge drenge herinde, vil jeg sige, ikke? Det kunne da måske godt være et godt bud at gå ind og investere i den. Jeg kan ikke se andet, at det kunne være. Så på et døgn her, se hvor det ligger og far lidt rundt op i, ikke? Den ligger jo lidt nede nu, ikke? Altså, det er selvfølgelig ikke så store gevinstudspring, men altså, I kan se, den er nede 33 her i går, ikke? Og den 25. har den været dernede, ikke? Så man kan jo følge den lidt her, og så se, om den falder lidt. Det ved jeg ikke, om den gør, men altså, jeg tror da godt, det kunne være godt på ude at gå ind og investere i den. Nu på lang sigt, ikke? Jeg tænker langsigtet. Jeg tænker ikke nu og her. Jeg tænker langsigtet, ja. Så, og for det engelske people, I found, det er SKYX Platforms Corp. Vi sætter den over i engelsk. Engelsk, ja. Let me go back to the English, ja. Yeah. And you can see in here. What's this? I cannot go into this home site. It's, they don't want me to go into this home site. I cannot view this, but you can self go in and look at the site, yes? And you can see here the stock is down in 3.15, yes? I have view also this in Denmark. When you can still go in and look here. What is the people that are inside here? Yeah. I think this stocks is very good. I have them self, yes. I have them buy them a bit lower in this, yes. I think I pay $2.50, I think. Yes. $1 lower in this one here, yeah. But this isn't going this way. All the time, yes. I think this stocks will be a good stock to buy, yes. But you could still go in and find out, yes. Okay, I wish you the stock right now, and you can still go in and find out if this is a good stock for you to buy. But always read before you buy something in my videos I tell you about. Yes. Before you buy anything, eh? Okay. I go back to Denmark again. Ja, I kan jo selv gå ind og sidde og kigge og følge den. Jeg kan så selvfølgelig ikke gå ind på SKY Platforms.coms egen hjemmeside, for det må jeg ikke for dem. Jeg har prøvet det. Der er sådan et ophavspligt. Jeg må ikke gå ind og vise deres side. Det vil de ikke have. Så I kan selv gå ind og se den inde på internettet og finde deres hjemmeside, så kan I selv sidde og studere det. Men jeg har fundet den, og jeg synes, den er ganske spændende. Ja. Jeg har selv investeret den i noget lavere, jeg tror, det er $1 lavere end det der. Ja. Og den går bare stødt opad. Altså, det har den bare gjort hele tiden. Det er ikke ret meget, den stiger ad gangen, men den går bare stødt opad. Ja. Jeg har ikke indtil videre kun vundet på den. Ja. Så gå ind og selv og studere den, og finde ud af, om det er noget for jer. Okay?
Jeg har fundet den på CNBC hjemmeside. Vi har også meget med investors at gøre. Og ja, prøv en gang og selv at se det. Jeg vil smutte igen. Ikke? I må have en rigtig god dag, og for det engelske, have a good day to YouTube.